Jeg må være ærlig indrømme, jeg er utroligt spændt på at optage dagens episode. Og det er jeg selvfølgelig, fordi vi har fået den allerførste guldspiller ind på holdet. Det er Jesse Lingard, som vi fik ind igen. Første guldspiller, og det bliver altså bare mere og mere spændende. Jeg spurgte i sidste episode, hvordan det var det her med, om det var okay at tage den ekstra opgradering, og der var flest af jer, der sagde ja. Jeg tror faktisk ikke, der var nogen, der sagde nej overhovedet, så det er helt fint, det er det, vi gør. Men der var faktisk en anden ting, der var en, der lige fik pointeret, hvilket er super vigtigt, han så det. I sidste episode havde jeg allerede opgraderet, eller det vil sige i forrige episode, der havde jeg opgraderet min rare højre bak, min rare bronze højre bak, til den non-rare sølvhøjreback James Justin. Men da jeg så går ind i sidste episode og starter episoden, der var mit hold åbenbart ikke opdateret, hvilket jeg synes er lidt mærkeligt, for den har gjort præcis det samme her. Da jeg gik ind på holdet her, så var Jesse Lingard ikke inde, og de her to centerbacks og min venstrekant var heller ikke inde, som jeg også købte i sidste episode. Jeg ved ikke, om det er en eller anden bug, der nogen af jer, der har oplevet før, men det vil faktisk sige, at da jeg startede sidste episode, lagde jeg ikke mærke til, at jeg ikke havde James Justin på holdet, så jeg havde stadigvæk min sådan rare bronzespiller. Så det vil faktisk sige, at min højreback har jeg faktisk opgraderet to gange. Så det vil sige, jeg skal faktisk ud og have endnu en guldspiller. Jeg håber, det giver mening for jer. Basically, det jeg bare prøver at sige, det er, at der var faktisk en opgradering, jeg havde lavet. Men for some reason, så havde EA ikke registreret, at jeg havde sat den nye spiller ind på mit hold. Så jeg har faktisk opgraderet den samme spiller to gange, hvis det giver mening. Ikke gå tilbage og se episode 3 og 4, sammenligne holdene og se, hvor fejlen er. Så ja, vi skal allerede ud og have en ny spiller. Og her kan jeg altså byde velkommen til endnu en Chelsea-spiller ind på holdet. Det bliver Edouard Mendy, som vi tager på kassen. Endnu en non-rare guldspiller. Det vil faktisk sige, at jeg hypede alt det med Jesse Lingard op, og jeg havde faktisk allerede kunne have fået en guldspiller før, jeg troede, men anyways, vi bevarer hypen. I hvert fald, vi får en ny målmand ind her, det tror jeg nemlig er super vigtigt. Og så var det også fordi, jeg faktisk bare så, at jeg havde Mendy liggende på bænken. Han har legit lagt der lige siden serien startede, så ja, det giver god mening bare at smække ham ind. Så ja, som sagt, det her, det er holdet, ser bedre og bedre ud. Der er faktisk ikke så meget andet for, end vi selvfølgelig bare skal ind og få testet det af. Og min modstander har vi her. Wow, et spændende hold. Okay, han har så lige Ernie Moments. Rigtig, rigtig lækkert, men spændende kort. All around Ronaldo, flashback, El Shaarawy. Så lige en almindelig Donnarumma på kassen. Prøv at høre, ved du hvad? Jeg kan lide det. Oj, det går lavet det der Drogba. Oj, hvad laver han med hans spiller? Han stormer legit frem. Drogba her, en mod en mod keeperen. Hvad lavede min modstander? Hvad end han gjorde, så jo, tak, I guess. Den skal, jeg ved ikke, om vi kan se den igen, men ja, okay, jeg ved ikke, hvad han lavede, men hey, jeg skal ikke brokke mig. Så kan vi her have sådan noget døj, en mod keeperen. Drogba, han er med, han var med, okay, vi tager det med, 2-0 til os her. Jeg skal være helt ærlig at sige, jeg ved ikke, hvad min modstander laver. Han giver mig bolden konstant. Altså, han har ikke været op på min banehalvdel nu. Og det er sådan lidt nederen, fordi, I mean, det er da okay, at det ikke er et eller andet tryhard, vi møder for en gang skyld, men altså, der må gerne være modstand. Frisbak her, Ernie løber til bolden. Lad os prøve at se, om vi lige kan komme lidt i vejen her. Øj, den tager sgu lige overlægger den gang. Det var ikke et dumt forsøg. Så er det Drogba her. Ja, igen. Jeg ved altså ikke, hvad min modstander han laver. Men vi har... Det var ikke til Jesse Lingard. Men okay, vi tager den med alligevel, I guess. Vi tager den med alligevel. 3-0 til os. Et af sidste Drogba, hvilket også giver os en opgradering. Altså, som det går lige... Okay, jeg rater den der. Jeg rater Newbelsen af J-Links. Altså, som det står til lige pt, så det er lige før, vi når at opgradere hele vores hold, efter når den her kamp er slut. Jesse Lingard. Tak til den der, mine damer og herrer. Hold da kæft. Take a bow, Jesse Lingard. Det var derfor, jeg sagde, at jeg var begejstret. Det var fordi, jeg ved, det er the man himself, Lingard. Han er ligeglad. Top bins, hakker han bare den. Well, måske Donnarumma skulle have taget den. Men hey, ved du hvad? Lækkert mål. Altså, I'm sorry to say, jeg ved ikke, hvad min modstander laver. Jeg ved ikke, hvad min modstander han laver, men der står 5-0 til os. Ja, han har pauset kampen nu. Han går nok ud af kampen. 12 seconds later. Det gjorde han simpelthen ikke. Vi er gået i gang med anden halvleg, og det her, det er status på tingene. Min modstander står stille.
Så jeg tænker, det er et spørgsmål om tid, før han bliver kicket. Så skete det endelig. Min modstander blev kicket. Thank God, fordi jeg tænkte lige, hvis jeg skulle stå og spille en halvleg på, at han bare skulle ikke gøre noget, det havde været lidt nederen. Så vi vinder altså, vi vinder, så var det 5-0 her. Drogba med 3 kasser og et enkelt assist. Det vil sige 4 opgraderinger på baggrund af det, men så også en enkelt ekstra, fordi vi selvfølgelig vinder kampen. Jeg tager ikke det her som et rage quit, fordi det er sådan lidt noget andet. Selvfølgelig, hvis han selv havde gået ind og quittet, så havde det været en ekstra opgradering oveni, men det er det ikke her. Jeg vil dog sige, at ja, jeg kunne have scoret langt flere mål, men det havde, altså, jeg kunne legit have gået ned og scoret med Drogba sådan hver gang. Altså hvis jeg bare havde lyst, så havde jeg fået sådan 20 opgraderinger, men det havde jo sjovt nok ikke været særlig sjovt, så... Ja, det er derfor, at jeg tænkte, jeg kom op på de der 4 mål, han scorede Drogba, eller undskyld, 4 opgraderinger, og så får vi sejren, det er 5 opgraderinger, det er sgu rigeligt. Nå, vi skal allerede 4 opgraderinger, og jeg synes, det er lidt vildt at tænke på, at jeg føler legit lige, vi har købt Hudson-Odoi. Han skal allerede væk, fordi dem, jeg vælger at skifte ud, det er blandt andet for eksempel Hudson-Odoi, det er også ham her Sawyers på midten på midtbanen, og så de to backs, Cabote og Robinson. Og jeg har sådan set bare gået efter at erstatte dem, jeg har haft i længst tid, og det vil sige, at jeg har haft været sådan 2-3 kampe, skal jeg stadig, det er vildt, men okay, lad os få sat de nye spillere ind. Og dem har vi altså fået ind på holdet her. På højre bakken starter vi med Soufal, sikker vinder. Det er bare et godt allround kort. På venstre bakken Tarvi Junior 4 på ny transfer. Igen, virkelig, virkelig fornuftigt allround kort, han faktisk har sig sådan generelt. Faktisk er virkelig decent. Det samme kan man altså også sige om Bissouma. Virkelig, virkelig balanceret kort, og det er sådan noget, jeg egentlig rigtig gerne vil have på midten af banen. Igen, han, bare han kan klare jobbet, det er sådan set det vigtigste. Og så har vi altså en lille fræk en herude på højre kanten også. Det er Bertrand Traoré med igen. Han har pacen, ikke fordi det er voldsomt, men det er bedre end ingenting på den kant. Der er også 4-stjerner skills, og så tilfældigvis lige sådan 1-stjerner svag fod. Det er voldsomt. Men ja, det er simpelthen sådan holdet allerede ser ud. Vi mangler 4 sølvspillere opgraderet, før vi får fuld non-red guld. Det er bare vanvittigt. Mine damer og herrer, vi skal hoppe ud i endnu en kamp, og ja, så ser jeg holdet og tænker... Det skulle jeg sgu nok bare have lavet være med. Jesus Christ, den der 98 Lukaku. Vi kommer til at blive kørt over. Oj, det er en god bold. Ja, så har vi ham jo, Lukaku, mine damer og herrer. Oj, var det godt taget? Nej! Sindssygt taget, men de let's go. Ja, okay, vi mister den så igen. Offside, please. Så scorer han på det der. Kunne ikke bare score på det første, det var det mindste sådan, okay, han skal lige score på en bullshit rebound. Selvfølgelig skal han det. Eller ikke en rebound, men på at han legit får den igen. Kom så, Drogba. Kommer lige udenom her. Drogba, please no. Nej, det var sådan en god mulighed ellers. Man kommer lige for tæt på keeperen. Vi har den endnu måske. Grant, indlægget. Det var ikke der, den skulle ligge, men ved du hvad, vi tager det alligevel. Hvordan røg den der igen? Hvor har vi ham henne? The man himself. Og hvordan skal jeg være der? Ja tak. Okay, jeg skulle lige til at sige dig, hvis du brænder her, Drogba, så uha. Okay, lækkert vi får det mål der. Det er rimelig fortjent, vi har lagt pres på. Jeg føler lige, at han er til at tale med vores modstander her. Jeg skulle have set Drogba igen, men okay, det er fint nok. Shroudry får den her. Drogba. Ind i feltet. Hvem har vi med? Ikke rigtig nogen, så vi kører den selv. Ja, jeg var ikke helt klar på, at jeg kom så hurtigt igennem der. Dammit. Nej, han kom bare ikke lige forbi der, vel? Det gjorde han simpelthen bare ikke lige. Hvordan forsvarer vi den her? Det var simpelthen så klasse lavet det der. Hold da kæft, mand. Jesse Lingard. Drogba i dybden. Der er en vej, Drogba. Venstre skøjten. Shit. Indredning af målmanden. Jørgen sparket her. Så prøv at se, om vi kan ramme Drogba. Han kommer godt ud med keeperen, men ikke godt nok. Fordi, mine damer og herrer, Drogba, han gør det til 2-1. Let's go, man. Hvor er det vildt. Jeg havde Jørgens Bakke lige før, hvor han kom godt ud med keeperen, så jeg troede bare, det var egentlig det, han ville gøre igen. Det virkede til, at han var god til at bedømme det. Så ikke alligevel. Det er faktisk lidt skidt lavet af ham. Men hey, altså, vi kan ikke brokke os. Oj, jo, ved du hvad? Okay, det er lidt heldigt faktisk. Drogba, laver lige den der. Oh! Det er lækkert. Det var dumt. Oh no. Okay. Oj, Drogba, han er løbet.
Jeg skulle have set ham noget før, men okay, vi får friløberen alligevel. En mod keeperen, og han rykker godt på ham. Åh, okay, og vi får den sat ind alligevel, fordi jeg blev snydt, da han rykkede på ham. Fordi jeg troede faktisk, han ville rykke ham ud og så tilbage. Jeg når heldigvis at afslutte yderligere. Nå, så nemt kan det jo gøres. Okay, så hvad var det et hat-trick af Drogba? Vi får sejren, og selvfølgelig, vi får race quit. Det er fem opgraderinger. Se, jeg vidste godt, at det her var en serie, der selvfølgelig ikke ville have så mange episoder i sig, fordi ja, det er ikke fordi, det tager voldsomt lang tid at opgradere fra et non-rare bronze til et fuldt rare guld. Men altså, så alligevel måske lidt længere det her. Det er det femte episode, og vi skal legit op og have vores første rare guldspiller nu. Vi sluttede sidste episode af med, at vi fik vores første non-rare guldspiller. Og husk lige på, jeg har en kamp tilbage nu. Det er tid til at sige farvel for en god ordens skyld til Ajayi, Tuanzebe, Shari og Grant. Og så skal der samtidig lyde et stort velkommen. Et rigtig stort velkommen. Ja, jeg har virkelig ventet på det her øjeblik. Det kan jeg lige godt indrømme. Så vi kan se, vi har altså købt 3 nye non-rare spillere og 1 rare guldspiller. Vi sluttede det sidste episode af med, at Tjeslinger var vores første non-rare guldspiller, og så får vi allerede vores første rare guldspiller. Det er også bare vildt. Men ja, vi kan se, de 3 første, vi har hentet her, det er Ivan Cavallero fra Fulham, er det ikke Wolves, som har et ja, virkelig fint kort. Ikke så meget kompens, det er Lemina igen. Meget, meget, meget balanceret, hvilket, ja, jeg nævnte det lige før. Super fan af det. Og så har vi altså købt Diego Llorente, endnu en spansk forsvarsspiller fra Leeds, som vi får til at linke op med Junior Firpo. Og så ved I, det har jeg gjort et par gange før det her, men så har vi brugt 3 opgraderinger på dem her. Og vi har så 2 opgraderinger tilbage. I stedet for igen, jeg går ind og opgraderer en rare sølvspiller til en non-rare guldspiller, og så opgraderer en igen til en rare guldspiller, så bruger jeg bare 2 opgraderinger på samme plads. I ved, hvordan det fungerer. Og derfor har vi altså fået et monster af et kort ind i forsvaret her. Davinson Sanchez. Og det kommer bare til at hjælpe så meget på det forsvar her. Og ja, hvilken anden bedre måde at teste ud på, end ved at hoppe ind i tredje og sidste kamp. Og det her, ja, det er et meget mærkeligt hold, vi skal møde, fordi han har nogle fine kort, og så har han så en målmand og en centerback, der ikke er særlig højt rated. Ja, det er lidt random. Ja, det er godt, at det der Drogba, jeg ikke lige regner med, at vi kommer udenom så let. Okay, vi fortsætter. Drogba, men hvad lavede hans keeper? Okay. Altså, jeg så faktisk ikke engang, at han havde rykket på ham. Jeg så det først, da jeg skød. Men helt sikkert. Lækkert forsvaret det der. Så kan vi køre kontraangreb. Jesse Lingard. Wow, havde jeg så meget plads? Okay, det var jeg ikke lige klar på, men Drogba får den her i løb. Og så skal der selvfølgelig... hvorfor er det min målmand rykker... Eller undskyld ikke min målmand, min modstander rykker på keeperen. Det ser lidt sjovt ud uden kontekst, det der. Det er bare et frit mål. Nice. Det er en god bold, men jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke forsvarer bedre. Fuck, det er godt lavet. Oh my god, det var godt lavet. Jeg blev snørret der. Jesus. Fair fucking play. Hvad, altså... Altså, jeg forstår ikke helt, hvad der skete i den her episode her. Altså, i de andre episoder har jeg mødt tryharders og folk, der spiller sved og alt muligt. Og det her er lidt det tredje kamp i streg, hvor vi møder en, der bare fucker rundt. Det er faktisk lidt nederen, synes jeg. Altså, jeg har et fair play for, ikke fordi alle bare skal tryhard, men, af forskel på ikke at tryhard, og så legit bare at forære mig mål væk. Det ved jeg ikke, det synes jeg er sgu lidt nederen. Det er til gengæld meget fræk lavet faktisk. Ja, wow, okay, det er simpelthen umuligt at få bolden fra Cruyff. Det må jeg sgu give ham. Oj, hvor han hurtig. Nej, hvor han hurtig, Di Maria. Oj, det går. Nøj, det var vildt lavet. Altså, hvis han har scoret på det der, så har jeg nærmest bare, så har jeg lagt controlleren, bare sættet mig op og bare klappet.
Det havde været et sindssygt mål. Men okay, 3-2 til os her. Skal være helt ærlig at sige, det kunne nok godt have blevet lidt mere. Men hver gang jeg har sådan en fri chance, så vælger jeg lige at trykke på håndbremsen. Og det er simpelthen fordi, min modstander lader mig egentlig bare mere eller mindre komme igennem. Og det er sådan lidt nederen. Faktisk. Så jeg har jo bare lyst til at tage et mål, bare for min modstander lader mig løbe igennem. Jeg vil gerne selv spille mig frem til det. Så det er derfor, at den kun står 3-2, fordi jeg kunne sådan set godt bare scoret en 5-6 mål allerede. Men det synes jeg bare har været nederen. Så vi fortsætter. Di Maria med et frispark. Lå til bolden der. Ui, den ligger farligt, mand. Den tager overliggeren simpelthen. Der slipper vi lidt heldigt afsted. Ja tak. Godt spillet det her, Drogba. Så er det Traoré. Ind i feltet. Ind til venstre benet, Traoré. Der skal der være mål, men okay. Oj, det wow, en bold. Shit, man, Cruyff er, han er alt for vanvittig. Jeg kan ikke tage bolden fra Cruyff. Det er jo fuldstændig sindssygt det der. Oj, prikke. Ja, tak, Ivan Cavallero. Han er stukket. Hvem har vi med? Vi har Jesse Lingard inde på kanten af feltet. Jesse Lingard. Hvorfor fik jeg ikke fordelen? Hvorfor fik jeg ikke fordelen? Boys, jeg havde frit mål. Jeg havde legit 1-1 mod keeperen med Jesse Lingard. Jeg kunne bare have sparket den ind. Og så dømmer han straffe. Det kan jeg simpelthen ikke. Oh god, okay, fuck it. Drogba her, lå til bolden. Og målmanden tager den, så selvfølgelig gør han det. I'm sorry to say, det der, det er simpelthen til grin. Ui! Er du offside? Der er ikke offside der. Oh my god. Drogba her. Han gør det, mine damer og herrer. 4-3 til os. Drogba med kassen. Der er selvfølgelig frit mål, så vi skal ikke fortælle lyde vildere, end det er, men alligevel. Let's go! A few moments later. Oh no. Oh no, det ville være rigtig akavet, hvis han gik ned og scorede nu. Al den hype for ingenting. Lol. Ja tak. Jeg har lidt svært ved, jeg har lidt svært ved at juble over det der, fordi det er bare en lidt nederen måde at få et mål på, men ja, vi tager det. Øj, der er god plads. Cavallero. Ja, prøv her. Der skal bare holdes i den. Bare sørg for at køre den her hjem. Stille og roligt. Ikke så meget bullshit. Lægger den op på Lemina. Lige en sidste chance måske, hvis der kommer nogen ind over. Det synes jeg ikke er det, der gjorde. 2 minutter er spillet. Og så fighter vi af. Let's go. 5-4 til os vinder vi altså alligevel her. Men jeg må simpelthen være ærlig at sige, det er på sådan en nederen bekostning. Altså, eller bekostning, hvad man skal sige. Altså, det er bare en nederen måde at gøre det på. Fordi, ja, legit min modstander bare forærer sådan 3 mål eller sådan noget mindst til. Jeg kan ikke huske alle målene, men langt størstedelen giver han bare væk til os. Derfor har vi 5 mål med Drogba on side. Det vil sige 6 opgraderinger. 6 opgraderinger. Altså, 5, så er vi oppe på 7 rare guldspillere. Så mangler vi 3 for at få fuld rare guld. Hvor serien så normalt vil være færdig. Dog kan jeg afsløre, at vi selvfølgelig, det jeg gør mest af alt det her, fordi legit, jeg havde overhovedet ikke regnet med, at serien ville gå så stærkt lige pludselig, at vi sådan basically næsten allerede færdige. Jeg kommer til at opgradere til fuld special cards, når vi har ramt fuld rare guld, så bare rolig, don't worry about it. Vi skal nok finde på noget sjovt at lave. Inden vi sætter de 6 spillere ind, så vil jeg bare gerne lige have et tært kig på holdet, som det sidder nu. Bare lige tage et kig. Bare lige tage det ind. Lige et sekund. Og derefter, så tage et kig på det her. Ja, vi har altså fået hentet Hugo Lloris, en 87-rated keeper. Well, det var bare, fordi han lå i min klub, så jeg tænkte, det var rimelig lige til. Reece James på højre bakken. Og Alex Telles på venstre bakken, lige ved du at købe os. Han var ikke helt billig, men alligevel sikke et bedst af et kort. Han har også Ruben Neves sat jeg ind, også fordi jeg bare havde ham liggende i klubben i forvejen. Og så har jeg været ude at købe the man himself, my fucking guy, Kai Havertz. Glæder mig utrolig meget til at bruge ham. Det bliver en fornøjelse. Og på venstre kanten, på højre kanten, undskyld, har vi hentet Adama Traoré. Og det giver os i alt de 6 nye opgraderinger. Så igen, bare lige tage et kig. Det ser ret fucking sindssygt ud. Så igen, vi mangler 3. Vi mangler 3 spillere, før det her det er fuldt rare guld.
It is what it is. Så ja, det var sgu lidt nederen, som jeg har mødt de modstandere i den her episode her, men der er ikke noget at gøre ved det. Der er andre kampe, så har jeg også bare mødt sindssyge modstandere, der bare ikke har givet mig et ben til jorden. Altså, så ja, you win some, you lose some. Sådan er det. Jeg synes egentlig ikke, det er særlig fedt, fordi jeg vil selvfølgelig gerne vinde min kamp, jeg vil selvfølgelig gerne score mål, men jeg vil ikke have, at jeg bare får det foræret. Det er sådan lidt, I don't know. Anyways, i hvert fald, vi får alle de opgraderinger ind, og det er lige før jeg siger, at vi i næste episode måske bare skulle prøve at spille en rivals-kamp. Fordi hvis det alligevel, altså hvis vi møder folk, der ikke giver en fuck i venskabskampen, så er der ikke noget værd. Så det kan være, vi lige ser på det til den tid i hvert fald. Men for nu svarer det for den her episode her, mine damer og herrer. Så ja, igen, Drogbas Adventure, vi er på vej til at nå til vejs ende. Men vi skal som sagt lige have de der special cards først, hvilket jeg faktisk glæder mig virkelig meget til. Så ja, over det, så er jeg så gerne at sige end. Som altid, tusind mange gange tak, fordi er de smidt alle sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sige så mere. Og vi ses.